What's up, YouTube? Lille ny Minecraft video. Og jeg synes set ikke lavet noget siden sidst. Jeg ved bare ikke lige spawn derop. Nå, jeg skal i gang. Jeg er i gang med den her mine. Er du med i minen? Okay, jeg kommer. Så skal der undersøges. Vi skal have noget med iron nu. Iron er godt. Kul. Nej. Ja, iron. Jeg skal have iron. Så, nu er jeg snart lavet ordentligt svært. Op, x. Nå. Lad os så gå op og få noget træ og begynde at bygge hus og alt det der. Hey, ah ja ja. Så fik jeg lige en. Ej, ikke nok. Ja. Nå. Lad os spille videre. Ej, ikke nok. Ej, jeg har lige været noget. Du er da godt nok træls. Jeg har 40 cobblestone. Sejt. Nå, men i næste video skal jeg nok lige prøve igen. Fordi jeg har lavet en video, hvor man kan høre hinanden. Eller prøve det igen. Det er sjovt at se, man kan det. Det er 12 stykker. Fandt der svedrum på den? Ej, der er som bjørn. Vente, vi skal have den svær. Jeg kan have et skelet. Nej. Jeg skal løbe den for forstår. Så, acquire hardware, ja. Yeah. Nu kan der tre. Jeg mangler tre. Har du ikke? Så må jeg nok have skelettet. 3, 2, 1, dø! Ja. Nå, så lidt fuld skam på. Ej, der er det hjælpligt. Jeg har noget zombie mad. Nej, jeg har ikke nogen sticks. Ja. 3. Den vigtigste ting i Minecraft. Nej, jeg klikker mig hen der. Jeg vil bare lige have en ny pickaxe. Haha, pickaxe. Bam, så er der svært. Bam. Så er det videre ned. Jeg tror, at videoen bliver lidt kort. Og så får så skal vi lave en video igen, når vi lige har fået bygget hus og alt det der. Og der kom nu. Okay, jeg har tre. Bøffer. Der er bøffer herovre, Luke. Ja, der er bøffer. Der er bøffer. Jeg har... Ja. Nej, skid med det, du kan godt have det. Og ikke til noget, der er ejeren, det er mit. Ungelig. Hvad satan skal der menes? Jeg elsker mig ind. Der er forresten, hvis I gerne vil have videre for et filmprogram, jeg bruger, så er det Camtasia Studio. Jeg giver dig et download link i description. Wow. Ja. Det helligste er det helligste. Jeg skal lige se, hvor lang tid jeg filmer. Jeg har filmet i... I ser det 4 minutter. Nå, må vi lige sætte bright på. Han der! Jeg tror,
tror lige, jeg cutter den nu, så jeg pauser lige, og så kan vi arbejde videre senere. Jeg kommer tilbage nu med at bygge hus. Sådan der, så er huset færdigt, og vi skal i gang igen. Her er vores skønne hus. Ja, det er sådan et lidt træls tidspunkt, jeg starter det midt om natten. Nå. Ja, lad os gå rundt. Og tjekke stedet ud, husker lidt. Ah, lad os snakke det. Ah. Oh, fuck. Ah. Du, den gider jeg ikke. Nå. Enemy down. Her er der, hvor vandet kommer ned. Okay. Og hvad så? Okay. Og hvad så? Ja, lad os spille videre. Det er da så hyggeligt, at jeg begynder at lave YouTube-videoer. Ej, jeg har faktisk lavet den 30. YouTube-video. Jeg kunne bare ikke klikke dem ind. Men nu har jeg fundet ud af det. Nej, det havde jeg glemt. Nå. Lad os komme lidt videre. Nå, hvad mangler vi egentlig at lave? Ja, nu skal vi ned og mine lidt. Ja. AP mining. Jeg har også lige fået... Nu er faktisk Iron Man. Ja, jeg gør den bare. Nå, hov. Ah, du mener items. Jeg har også lige våben op på. Hvad helvede er det lige så at spise? Nom. Så nok er den. Er det der min i min ovn, eller? Boxshop. Ja, cool boxshop. Jeg er ikke helt sikker. Nå, nu skal jeg lige have en chest. Nå, mig er jo lige varmt. Jeg havde bare lige mad. Nå, nu kan jeg have nogle ting til dig. Bam, og ja. Nu er det, jeg gider at give dig pickaxe, som jeg havde tænkt, jeg ville give dig. Han der, så. Skal jeg så meget ned og mine? Jeg har glas. Han der. Så, det her, det er bare epic mining. Ah, det er lækket. Ja, skelet. Skeleton. Run. Hold da. Så, nu skal jeg ned og mine. Mine efter diamonds. Jeg tror bare, hvis der var med at lave pistoler, så kan jeg få en diamond. Ej, måske lige før, jo. Jeg tror, jeg laver en mod showcase, måske lidt også. Det kan jeg nok godt lige få ind. Mangler man, ved jeg ikke nogen torches. Nu kan jeg lave lige en mod showcase. Jeg viser lige en mod, jeg har. Jeg skal nok også vise, hvordan man installerer den og alt det der. Hvordan det vente? Nå. Oh, ja, jeg har single player commands på. Han nakker mig sådan. Han har jo lavet Minecraft. Træls. Nå, jeg åbner det igen. Fail. Vente. Jeg har lukket Minecraft ikke åben. Sådan der, men Minecraft det virkede ikke lige. Vi er i gang igen. Så er det en flammer der. Er der flag?
Åh, det er lækker. Nu flyver jeg 8. Oh, it is. Det kan man da kalde for dominating. Så. Nu kan jeg vise mod. Og det er VV2 gun mod. Og der er faktisk noget med, at våben de kan smadre det der. Ah ja, det kan de. Hey, jeg har også sat noget med, at de kan smadre glas. Så skal vi se, om det passer. Okay, det er jo en sin hylde myte en. Og der er også tjek. Jeg skal lige load det. Reload det. Okay, jeg prøver den våben. Lidt stærkere våben. Vi er på en sten. Yep. Au. Oh. Ah, du har indfilt magasiner. Ah, stenklip. Jo, yeah, det kan de. Nå. Ja, død. Nu er vi lige væk fra virkeligheden. Lad os gå ind igen. Jeg kan lige give en link til det der skrevet, og så viser jeg, hvordan man gør det der. Altså, jeg er selv rigtig dårlig til mods. Så jeg finder bare en stråles til dem. Ja. Men... Jeg glæder dem til. Jo, 28. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Nå. Ja, nu tror jeg lige, at jeg stopper den her episode, og jeg vil få den lagt ind på YouTube. Farvel. Hej, hej.